kæft, hvor kunne jeg egentlig godt spise lidt stykke tyggegummi nu, mand. Kunne du? Ja. Jeg tror faktisk, jeg har noget på det. Ja. Ej, fanden, man har ikke sådan noget sukkerfri nu. Hvad mener du? Vi skal have noget af det giftige der. Noget af det farvede. Nå. For satan, mand. Har I ikke noget sted her? Kæft, jeg kan godt spise noget, mand. Jeg ved sgu ikke, prøve ud i skabet og kigge. Tror jeg måske, jeg ved det ikke. Fanden, kæft, jeg kan godt spise et stykke tyggegummi. Ja. Kæft, jeg kan spise noget tyggegummi. Sukkerfri. Hvor fanden er køkkenet henne? Hvor fuck er det? Skabet. Hvor fanden kom den nu indfra? Det er 16-pakken. Kom her. Mor, kom her. Hvad fandt du noget? Jeg hæver kraftedeme med alvor over det. Giv mig den der. Ja, det var sgu da godt for dig, hva'? Det var en kraftedeme. Hvor fanden det godt. 16-pakken. Den er utrolig og findes kun i Netto. Hold kæft, de er gode! Hvilken der er din dulmier der?